Vi har tænkt os at sætte Grosserer Madsen ind i en form for natholdssammenhæng, men ja. vi dobler den lige op. Med at sidst du var her, der lavede vi en helt unik jingle til dig. Jeg går ud fra, at du har afspillet den til børnefødselsdag, og det hele derhjemme har sagt til din fars egen jingle. Nu får du en ny jingle, altså den samme jingle, vi er bare, ja, den kommer her. Rappende rande, regner vi rar, måske med røvsvær. Replikker. Sådan ser jingle noget nu, ikke? Og Madsen, han kan man sætte ind i hvilken som helst sammenhæng. Vi har jo nej, nej, nej i programmet, vi har, som man siger, og så videre. Og vi har bedt redaktionen om lige at sætte Madsen ind i et par folkekære natårsklip. Prøv at se her. Her kommer et luftbillede af Kolding. Det skulle have været kommet. Det er jo rent teknisk, ikke? Prøv. Var der noget? Jeg venter. Jeg venter, fordi du ved, hvordan det er med mig. Det... Mm. Du er gift og har et præske. Ja, gud ja, jeg er blevet gift. Det er noget. Og du er også gift, ikke? Jo. Ja. Nej. Ikke for tiden. Ikke for tiden? Nej. Pås. Så kan man også ud, Madsen. Det var Randes rablende... Hvad det hedder? Tænk mig, man skal finde. Rablende Rande, regner vi rar, måske med røvsvær. Replikker.